Det var da vigtigt. Der kører vi. Tredje track. Ja. Var så funky, og jeg har en sexy look. Min sprøde stemme er unik. Kan du høre det? Så jeg kunne have gjort som Elton John og Dr. Who og brugt mit liv på rockmusik. Jo tak. Jeg kunne have båret i en speedobuks i rødlig stok og gjort som David Hasselhoff og du ved ham ved Baywatch. Jeg kunne have levet liv i opkulturdesign. Jeg er en børn af nål og tråd og skræddergrib. Så jeg kunne have blevet assistent for Calvin Klein og hjulpet ham med mål og råd og dit og dat. Men jeg gav afkald på et liv på verdenstop og tog et utaknemmeligt job. Så lyt til min socialforvalterblues. Forstå hvordan jeg føler. Jeg kunne have haft et liv i socialhus. I stedet tænkte jeg, at jeg kunne være der for dig. Kvinder med flade bryster, de vil have soja i. Og mænd vil have en større dog. Er det ikke rigtigt? Så jeg kunne have levet fedt af plastikkirurgi og lavet op på mange af de rige folk. Men det er jo slet ikke mig. Hvis bare I vidste, hvor meget jeg har gjort for at hjælpe folk med det og snor. Så lyt til min socialforvalterblues. Forstå hvordan jeg føler. Det er lidt som om jeg ikke rigtig kan bruges. Det hjælper ikke spor, for man tager ikke et ord. Ja, så lyt til min socialforvalterblues. Forstå hvordan jeg føler. Jeg kunne have haft et liv i socialhus. I stedet tænkte jeg, at jeg kunne være der for dig. Altså ikke kunne være der, men altså kunne være der. Ja. Ej, det var sgu sjovt, hva'? Ja. Vi skal stoppe.